Er du nu den heldige ejer af denne syboks fra Pryma, kan man købe løse bokse dertil. De findes i to bredder, en smal og en bred, eller det der hedder 1 liter og 2 liter. Og de er jo lige præcis beregnet til at bygge nedenunder her. Så kan du jo faktisk få en rigtig høj syboks. Er det ikke smart?